skruer så lidt op igen, nu vil jeg lige se. Skruer du op for den nu? Til det er nemt. Skruer du op for den? Altså, hvad mener det her spil her? Nu skal Sigge have en lille Fortnite challenge. Vi skal prøve en death run mod hinanden. Men Sigge er nok en lille smule bedre end mig. Så jeg har fået den her, som skal give mig en lille fordel. Det er jo et lille instrument, jeg har skaffet, som er sådan en slags zapper. Hvis jeg trykker her, kan det så passe, du får lidt stød? Ja, det gør jeg. Men inden vi prøver det, så skal jeg først lige igennem death run, så vi kan se, hvilken tid det er, Sigge han skal slå. Lad os se, hvordan det går. Er du klar, eller hvad? Nu. 3, 2, 1. Løb! Du skal bare stikke af nu, mand. Kom så. Nej, du kom ikke over. Så er det den redning. Jeg baitede. Sygt. Ej, du redder den. Jeg redder den. Ej, hvor du vild. Kan jeg bygge tager? Ej, hvad skal jeg her? Okay. Nej, hvor er det svært. Hvor mange gange er du død nu? Okay. 4 gange eller sådan noget. På en skala fra 1 til 10, hvor meget lugter du så? Ej, du har kraftigt med hjælp. Ej, hvor du lugter af helvede. Sara, hun er cirka igennem 60% af mappen nu. Du skal have fart på, ellers så slår jeg dig, Sara. Altså, jeg slår dig 100%, hvis du ikke har mere fart på nu. Jeg skynder mig. Jeg har de hurtige sko på nu, altså. Det har jeg virkelig. Nej! Er du Usain Bolt nu? Ja, jeg er Usain Bolt nu. Okay! Prøv lad os se, det er skinnet, der gør det også, at jeg er så hurtig herfra. Altså, jeg tror sagtens, at med den her på, at jeg stadigvæk kan slå Sara. Altså, uden problemer. Åh, du nåede det nu. Du er faktisk... Nice! 3, 2, 1. Okay, du kommer godt fra start i hvert fald. Lad være med at samle dig. Jeg er ikke sammen med dig. Lad være med at samle dig. Du løber bare her. Det er okay. For helvede. Okay, den der, den kan jeg godt. Okay, du kommer videre her. Kan jeg klare mig faktisk? Godt baitet. Så er det protegranaterne. Hvad mener du? Jeg synes, det er lidt skuffende, at du ikke er død endnu, kan jeg godt mærke. Jeg troede, det var meningen, at det her skulle være en fordel for mig. Hvad mener du? Er du slet ikke død endnu? Jeg er død. Hvordan kan jeg da ikke engang være død? Jeg er død. Har du været hovedet 12 her, Sigge? Ja. Ja, det kan jeg godt se. Hvad er det, man skal her? Nu skal man flyve! Du kom igen! Var det sygt! Der sker ikke så meget. Jeg må hellere lige prøve at fyre lidt op for den her. Jeg synes godt nok, at... Skruer du op for den nu? Til det er nemt. Skruer du op for den? Hvad mener du? Ej, død nu! Hvad mener du? Ja, det er lige... Okay, lad os lige give ham en lille pause. Nu må du se, om du kan komme igennem rent faktisk. Okay. Kom så. Du kan godt. Okay, der gjorde jeg altså ikke noget. Det vil jeg bare lige sige. Nej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke klare den her. Sigge! Ej, jeg hedder igen. Jeg er virkelig hardstock her. Stinker du lidt? Er det det? Ja, jeg er helt... Selv når jeg ikke zapper dig, synes jeg, du er død ret mange gange, uden jeg har rørt den her. Kan det passe? Ja, men min arm bliver ved med. Altså, hvad mener det her spil her? Den drøb mig ikke. Er det? Hvad mener du? Det er Young Spider-Man her. Kom så. Det er 200 i det her. Ej, han kommer fandme igen. Det var heldigt. Hvad mener du? Nej, fald nu ned, Sigge. Hvad har du at sige for dig selv? Jeg har vundet jo. Jeg har ikke noget at sige til dig. Fald ned. Så jeg vandt altså 5 minutter og 20 mod 6. Fuck! Jeg bliver selv stødet. Du kan subscribe lige her. Altså meget mere ultra gaming lige her.